Det ved jeg ikke. det ved jeg ikke. Jeg kan næsten ikke huske, hvordan det ser ud. Hvad fanden er det? Han er da okay. Hvem er det? Han er flot. Han er en flot mand. Jamen, han er alt for overvurderet. Fuldstændig. Hvor det kommer fra. Han er pissefed. Han er gjort. Han er med sjov. Det er helt sikkert. Sådan 19 år divideret med 365. Sådan nok omkring 1000 gange. Flere gange jeg kan tælle på 2 hænder. Rigtig mange gange. Det er over 200 gange i hvert fald. Rigtig mange gange. 1000 gange. Jeg tror ikke rigtigt, der findes et tal, der kan bruges. Det er med mange. Over 1000, tror jeg. Nej. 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 Nej, det kan jeg sgu ikke sige. Overhovedet ikke. Det tror jeg sgu ikke. Er meget. Det er han sgu nok. Nej. Ja, det vil jeg sige. Ja, det tror jeg. Det har jeg aldrig prøvet. Nej, det kan man ikke. Ej, det tror jeg ikke. Nej. Overhovedet ikke. Det kommer nok an på hele situationen. Det tror jeg ikke på. Det kan man ikke. Pishammerende irriterende. Klam, træls og dum. Lyserød. Leopard. Og homoseksuel. Grim. Klam. Og grim. Igen. Ad. Homoseksuel. Klein. Og ulækker. Ulækker. Grim. Og beskidt. I morgen. Her i weekenden. I morgen. Det er i morgen. Det er i morgen. Det er i morgen. Det sker. I morgen. Det er lidt forskelligt. Altid. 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 Hele tiden. Ja. Nej. Nej. Ja. Det er 392. 500 cirka. Langt over 100. Rigtig mange. 400. Det er i hvert fald over de 700. Det er også mange. Det er en 200-300. Altså, det er meget sjovt at kigge på, men de er godt nok dumme. Jeg skulle ikke rigtig se det. Altså, det er meget underholdende sådan at kigge på, men det er sgu
Det er sgu ikke noget, man bliver klogere af. Det er latterligt. Nej. Nej. Ja. Aldrig. Nej. Overhovedet ikke. Det tror jeg ikke, at jeg vil kunne sige ja til. Slet ikke. Overhovedet ikke. I'm on top of the world. Hey.